Ved du hvad? Det dur altså ikke. De tror ikke på den her. De tager ikke det her med. Så vi er nødt til at finde på et eller andet. Jeg så også det der, synes, i universitetsavisen med frafald. Nå ja, det er lidt sort uheld. Nej, det er ikke sort uheld. Vi har ikke noget, der er sort her. Altså, det er regnbuefarvet uheld, hvis der er noget. Men vi har stadigvæk problemet. Hvad skal der ske med de her sådan, efterladenskaber? Vi skal nok bare hælde det ud i vasken, tror jeg. I vasken med ham. Selvfølgelig. Ja, det er da det, vi gør. Kom her. Giv mig en hånd. 1, 2, 3. Ja. Så. Ja. Han var også så pisse irriterende. Ja. Men det er jo slut nu. Ja.